Det hvide snit vil nu lave noget improteater, der hedder en guldestreg. I undrer jer nok over, hvad den ikke skal betyde. Det er jo sådan, at vi alle sammen har grænser. Vi har grænser. Nogle gange så bliver de her grænser overskredet. Nogle gange en lille smule. Andre gange noget så galt. Vi vil lave en slags improvisationsteater, hvor vi overskrider grænser. Det gør vi rent fysisk. Det er ved at gøre sådan her. Her, der er vi i jeres rum. Vi er sammen med jer i det her rum. Her, der er vi helt bevæget. Der kan I ikke se noget. I kan ikke høre noget. Det er vores rum. Egentlig så kan I slet ikke se mig nu. Men det kan I snart. Vi vil som en bare gå i gang. Jeg vil gerne have lov til at præsentere mine medspillere fra min side. Giv mig god. Æggeuret går. Og nu går vi ind på os. Og ud derfra. Brian, hvor er du henne? Jeg er sgu da lige herovre, ikke? Ude derindefra. Det er fuldstændig sindssygt. Det er jo unge mennesker. Jamen, jeg er så bange en gang imellem, at jeg har kontrakt på med alting, ikke? Ingen jo. Du havde tænkt for gas. Ja. Og spurgt dig ind i sirup. Ja. Jeg tænkte, siger jeg til det Så tager du det deroppe med ud på gulvet. Det er din selvmordstand. Og hvad er det, der hænger det? Og det er bare noget til jul, der er kun noget. Det kan jeg jo ikke. Ja, men det er til næse, det er til mig. Far for helvede. Du er mor, ikke? Og nu skal du høre på mig. Jeg går ind på arbejdsværelset. Det er jo ikke til at holde. Der er jo strengt til døren! Det er også ikke, jeg er død. Nå, for helvede! Det er sygt, det her. Det er meget sygt. Ja. Det er jo ikke til at holde ud. Klaus! Det er holde ud. Du er stående, far. Du kommer bare til skade. De er sandelig kommet slet til skade, hva'? Nej, det er min søn. Ja, det er syg. Det er også derfor, jeg gerne vil tale med dem. Vi har haft nogle episoder her på skolen. Noget, vi ikke rigtig forstår. Noget, som skræmmer os. Ja. Jeg tænkte måske, om de kunne forklare, hvad det er, der sker med deres søn. Det er jo lige ikke han. Det gør ikke noget, at bløder deres fuldstændig. Nej. Vi er vant til det. Hvad kan vi gøre? Jeg ved det ikke. Det er jo dem, der er eksperten. De skal ikke spørge mig. Jeg ved, det griner mig ud af det selv. Hvad så? Ja, så kan I godt komme ind, og det sidste siger lige til den ude ved vinduet, at nu er timen altså begyndt. Ja, det var godt. Der er en, der har hoppet ud af vinduet. Jeg ved ikke, om det gør noget. Brian for satan! Men... Ja. Brian? Brian? Der er nogle stykker, der godt kan lide dig, det ved du godt. Jeg kan ikke. Louise? Louise synes, du er sød. Louise er åndssvag. Vi kommer op alligevel. Jeg synes, vi skal finde på. Hej. Skal vi komme sammen? Er du en sjov?
Hvor skal vi hen? Skal hen til Bifjorden. Ja. Ja, hvad skulle det være? En pisk. Det er et vidt begreb. Jeg har en penis. Ja, så træ. Hvem er din søde veninde, Brian? Jeg skal være hjemme nu på institutionen. Jeg vil være hjemme nu. De plejer at pakke mig ind nu. Jeg har nogle piller nu. Farvel. Farvel, Brian. Hvad er det for fedt? Det kan jeg hopper ud. Der er ikke nogen, der kan se. Ej, der må ligge her. Jeg troede, du var død. Prøver han. Du skal da have hjælp. Mener du det? Jeg var så træt af det hele. Det kan jeg da godt forstå. Du er ensom. Lidt. Du er ikke med hen i kirken, som du taler om. Kan jeg få venner til? Jeg bløder du nok, søster. Ja, det er lidt. Ej, dit blod. Ja. Nej, det siger du noget. Ej, det vil ikke jeg jo sige dig. Det er kirken her, hvor man søger trøst for vejledning og alting her. Kaspers? Ja. Ja, for satan. Stå ved at drikke det hele. Ved det. Sådan, så er vi klar. Så er vi klar. Og barnet skal hælde. Så skal vi lige finde... Ja, lige et øjeblik. Herovre. Jeg har fået på. Så skal vi lige finde Bøbefolk. Kaspersen? Bøbefolk! Den er her. Rundt dem, så den gemmer sig hele tiden. Er det ham, der skal være min mand? Nej, det er Jesus. Kaspersen? Er han kommet? Det var også på siden. Det var også på siden. For de gemte Bøbefolk. Videre med. Brian? Den stod ude på toilettet. Den er helt moderne, men lukker det hele. Jeg har prøvet at sætte det her, det virkede ikke. Og så Arne har ringen. Arne har ringen, ja. Har vi løber ham på jer. Og så... En ring. Ja, tak. Smider vi op til siden af dig. Det er jo alle til guldstænderne. Sådan. Jeg har fået en gave. Det vil bare sige, at det var en god dreng. Har du taget mig?
du? Jeg er kloakpagajføreren. Jeg pagajerer hernede. Min pagajbåd. Vil du med op i min pagajbåd? Ja, du står i lort til halsen. Vil du låne en pagaj? Det vil jeg da gerne. Ja, jeg er på vej på ferie. Så skal du bare pagajere. Det gør jeg så. Ja, 1, 2, 3. Start. Ja, man skal først ringe til brotårnet her, før broen går op. Man kan også lade være. Jo, ja. Det ser helt, man gør. Hallo, er det dem? Ja, det er fra brotårnet. Men det er ikke lige åbne broen. Jo, godt. Det var godt, de ringede. Ellers havde jeg ikke åbnet. Nå, lige et øjeblik. Højt, men. Ja. Ja. Vi indfører ny teknik i næste måned. Ja, så er den der. Nej. Det kan godt tage lidt tid. Ja, den har jo ikke engang løftet sig endnu. Jeg ved, om den skulle have lidt hjælp. Kunne lige prøve at prøve lidt til. Jo! Er vi råd med? Sådan, ja. Men nu kan de jo ikke pagaje videre. Kan du pagajere? Jeg smutter lige forbi, så. Ja, jeg er med hyggehejser. Og så skal den ned igen. Er jeg kommet i himlen nu? Ja, jeg ved godt, det er lidt mørkt herude. Det er fordi, det er nat, Jan. Ja, så er der kloaksymboler. Hvad kan det alt muligt? Der kan være det er langsomt dig her. Jeg er ikke kommet med. Jeg så den bamse, jeg aldrig måtte få som lille. Bamser? Vi har ingen bamser ind. Jeg så den pose lort, jeg aldrig... Ja, sådan. Jeg trækker nummer. Jeg tager 3 af gang. Jeg har fået 3 liter. Ja, jeg ved, giver jo ingenting. Jeg har vundet den ferie, jeg er på vej på. Nå, jamen så er der jo ikke noget. Nå, så lader vi hylderne være. Ja. Må jeg ikke nok prøve en gang til? Jo, prøv i gang. Det er så første gang i mit liv, hvis jeg vinder noget. Ja, så gør du det jo nok heller ikke. Der er faktisk ikke nogen nummer i. Men han ønsker også at vinde en pose med tyndskid. Nej, det er ikke bjergtrøstpræmier på lederstykke. 2 køller. Så tag en kølle. Hvad du? Hylden! Den er god at have. Lige du hvad for dig? Nej. Når man aldrig i sit liv har fået noget, og aldrig har mødt kærlighed, bortset fra hende Louise, som alligevel skulle spille svært på institutionen, så hende kom der aldrig til noget med, så kan det blive pose med lort. Ja, kom, vi skal videre ud på ferie. Jeg føler mig anderledes, end at holde min køle. Jeg føler mig også fyldt med moder. Du har ødelagt min køle. Nej, jeg har omformet den. Nu er det en tyndskid. Det vil være en ret god idé lige at ringe til slusemesteren. Hallo, er det slusemesteren? Ja, det er slusemesteren. Godt, kan vi åbne for sluserne? Det er sådan set åbent. Det må være ringe til mig. Ja, det kan man sige. Ja. Okay. Ja, kom ind.
Kender I det? Når man siger til sin kæreste, at man har barberet sig på bumpen. Kender I så det? Står lige og har sagt det. Hun siger ikke noget, hun ser bare ud. Det er ikke rart. Hør. Og hun står bare der. Sådan. Velkommen til Cirkusspændingene. Vi har nogle meget spændende artikler i denne her måned. Vi har en rumænier. Er der en trumhjul, eller hvordan det er? Vi har en rumænier fra Rumænien. Med klakbarberede skridt. Jamen, vi kan også bare stoppe. Næsten glat papir. Det er bare mærke. Jeg ringer bare. Men hun står der stadig. Så længe tid. Kigger bare med nogle mærkelige øjne på mig. Jeg spekulerer på, om hun stadig er kæreste. Jeg gjorde det også lidt for hendes skyld. Jeg læste om det i et blad. Det kunne man gøre. Første gang, der gik det ikke så godt. Og jeg er vant til at bruge barberspids. Det var meget ondt. Jeg gik sådan her tilbage. Jeg kunne slet ikke komme op igen. Hverken på det ene eller. Og så var det jo ikke sjovt. Ja, det er samlivstil. Det er samlivstelefonen. Jeg ved det, Jespersen. Ja, Claus Jespersen. Hvad kan vi gøre for dig? Hvad var det lige at snakke med? Ja, det er Ulla fra samlivstelefonen. Nå, så god nok. Ja. Man kan bestille nogle støtter. Nej, jeg er bare på kølen. Så det vil heller ikke helt ringe. Nej. Hvad kan vi gøre for dem, Jesper? Jeg tænkte bare, at de kunne stønne lidt, så kunne jeg lige... Ja, det er nede fra kirken, så det er gratis, ikke? Nå, er det dig nu igen? Ja. Så er vi. Var det godt, Jespersen? Nej, bare blive ved. Så opdager jeg lidt ude bag i, mens de står og stønner lidt.
Ja, det er den anden samlivstelefon. Ja, Dag, det er mig med skridtet igen. Ja. Er du opsluget igen, eller? Ja, næsten. Næsten. Eller det vil sige, ikke helt. Nej. Men jeg har ikke nogen kæreste mere. Du har ikke overladet og lade det blive sådan en lille løjet hyggebamse igen, og så invitere hende hjem på en flaske rødvin? Jo, det har jeg overvejet. Jeg sagde det også til hende, men Hvad sagde hun så? hun sagde ikke noget. Hun grinede hysterisk. Og så smækkede hun røret på. Jeg forstår det ikke. Ved du, hvad jeg synes, du skulle? Nej. Jeg synes, du skulle opsøge hende på hendes arbejdsplads. Så prøv at vise hende, at der faktisk er et på vej. Det tror jeg gør. Du kan godt se, Jacob. Ja, når du er færdig med det der. Fuck, hvad der er mange æbler i det her brev, ikke? Hej. Tæller. Kommune. Sådan. Ikke tilgive mig. Tilgive dig hvad? Nå, ja. Hvor er det på? Ja, hvad ved du? Ja, ikke det ord. Nej, ikke det ord. Det er et pænt sted. Kom igen, hvis du vil udvise en gang til. Hvad er det, du nogensinde har set til ham? Det ved jeg ikke. Det ved jeg bare ikke. Var han sådan på et lager, du ved noget overhovedet, eller kan du bare der med den her latterlige skæve næse, han bliver så rundt, kan du sammen for? Du har været sammen med ham? Nej, jeg er lige forbi ham. Jo, du har, det kan jeg mærke, det kan en kvinde mærke. Det er de sgu. Kan der meget svært ud af en. Det er noget, du selv finder på ordentligt i syge hovedsøde. Og nu er jeg her. Med af nogle svin. Med af nogle svin. Jeg glemte roserne. Må jeg lige spørge dig om noget, inden du går igen? Må jeg lige spørge dig om noget, inden du går igen? Mener nogle svin. Hold nu op! Må jeg lige spørge dig om noget, inden du går igen? Ja. Har du været sammen med hende? Mor? Har du Nej, været det sammen? kræver bare gerne nej. Har du Det været kræver sammen gerne nej. med en rigtig kvinde uden bryster? Ja. Det har jeg. På det lille skat. Det gør så ondt. Det gør så ondt, det smerter. Og alle vores ufødte børn, hvad med dem? Hvem skal fortælle dem, at du har været? Hvem skal se børnehave derinde i øjnene? Ja, det kan du gøre. Jamen, det var jo fordi. Ved du hvad? Vi bliver nødt til at være stærke. Ligesom at barrikaderne, ved du hvad for en dag er i morgen. Det er ikke den 7. marts, og det er ikke den 9. marts. Jeg tror lige, jeg går ind på kontoret. Må jeg ikke komme med? Jeg skal ikke synge om det der, som er krank. En
En gang om året er vi utroligt stærke. Vi er nogle kællinger, det skal fyrene mærke. Vi ruller vandet ud, og vi pusser en støvle. Vi stukker stodder lidt, hvis han begynder at brøvle. Ved den 8. marts, og det er det, at vi er rigt, og vi er stærke, vi er gode, vi er ikke til at danse. Lige den dag, der huller vi os ud. Vi skyder BH og lund og tramper bunden som en klud. Og når vi kommer hjem, så siger vi, du kan sætte mad. Og vi vil ikke acceptere, at vi får en blad for det. Hoppe, bare for det. Når han hopper ud, så kan han ikke. Altså, han kan ikke engang blive til at starte. Oste for en lyd. Så er en bag. Godt lave den til med ostebrønden. Det vil vi ikke. Det er godt, kunne han måske taget det. Ikke The commitments. har jeg også ikke meget af det. Nå. Det er jo ikke bedre end fuldstændig. Hey, der i midten! Twin Peaks! Jeg er ikke så glad for, at du står og sveder over ved alle prøvefilmer. Det er så varmt. Ja, det er kommer et opgørn herinde og angst for Jeg har hørt om en film. Det er en Walt Disney-film. Ja. Rødhætte, Det er vist ikke. præsten og snattissen. Ja, det er for dig. Ja. Der er en herre her, som gerne vil låne en voksenfilm. Hvad er deres navn på kortet? Jeg har svært ved at læse. Hans Pedersen. Maglevagten 4. Det er det dig, den her film. Han er lige pose. Ej, vi vil se den nu. Okay.
Hvem fanden har inviteret jer så? Ja, Hermann. Lange Zeit since du war im Osch, ja? Du bist doch ein Geiler für, ja? Guckst du meine neue Silikone? Ja, Gerät. Sjovt, som de unge, de forsvinder. Vi skulle have det. Jeg var bare lige på toilettet. Hvor er det, vi skal hen, ikke? Vi skulle jo på ferie. Det går henne. Ja, det ved vi ikke. Og karriere. Jeg tror, jeg må støde. Det er let anvendt. Hvad var der? Det er let anvendt. Jeg forstår ikke, hvad det Ja, og derfor, så kan den ikke rigtig virke. Og så var det, at vi havde lavet den her video, fordi det kunne jo godt være, at du kunne få den til at virke. Sådan, at det virker. Det er jo glad for. Jeg skulle snille en spotblok til Sankt Bernhards. Eller var det en opustisk form fra i går, eller? Ja, men det vil jeg ikke. I stedet for, så har jeg lavet en... Jeg har her i min hånd. Ikke en drøm. Jeg har skabt billedrammen. Har man et fotografi, man holder af, så kan man sådan løsne 3, ikke 4, det kan ikke der holder man hånden. Og så kan man det rundt, og så kan man sætte det der væk. Og så må man komme billedet af en tog i. Og når du mangler en hånd, og så kommer jeg ind. Menneskeskridt. Så står jeg med en billeramme. Ja, jeg siger det.
lave noget stort. Noget sådan. Stort? Ja. Det er det, der går op. Det står der bare der. Ubi på de nu pisse fulde i går. Så bare heroppe. Så nede i forhandlingsskabet. Hvad laver I ude i skyttegraven? Det faldt ned, så bum! Og så blev I slynget ud. Jeg har da ikke gravet de her skyttegrave for sjov, vel? Nej. Hvorfor er man i en skyttegrav? Det er fordi, at der kan komme granater. Det kan stå ihjel, hvis vi ikke er der. Det gik galt. Der kom jo en granat. Det er dejligt, når man er hernede. Der var en mand, der er helt forbi på en sønder. Og fyldt med vand. Og jorden. Hold. Det kan gå derned alligevel. Jeg var hernede. Jeg går op til den. Nej, jeg står der. Hvor er fylden? Hvorfor skal jeg ikke være noget med nogen, der er begynder? Fjenden er væk. Krigen er aflyst. Fjender! Hallo, fjender! De følger bare ikke dig. Det er skide sjovt. Det kunne jeg altid godt have fortalt. Jeg synes, der er nogen, der ligner af mig. Kæmpe. Det er sgu da første gang, du oplever det. Jeg er ikke særlig sød, vel? Nej, så er det måske mig, der er fælde. Du siger noget. Men jeg har en lille pose med lort. Ja, du har lidt på skulderen. Og det er vigtigt ved at stå. Nej, der er ikke noget. Hvem er det? Hold da. Jeg ikke mere. Du må have fedt med en stemme med en frøe der. Og nu er der pænt godt. Fjenden! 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 Løb for livet! Jeg har stadigvæk en lille pose. Hvorfor må man aldrig stå 3 mand omkring en pose lort i en skyttegrav? Det er fordi, at... Nej! Og derfor er det ikke sådan lidt øje ud. Det var jeg sagt. Husen er detoneret. Kan du tænke? Det passer dig til mus. Nu er I for sene, de er spillet. Kan I se noget? Ja, det er på stor. De her lange, lyse hår. De her lange, lyse hår. Fy for satan! Michael!
Michael, det er simpelthen bare sådan en grimt navn. Michael! Nej, det er ikke. Jeg kan ikke sige, når det handler om hans stribbe. Så finder jeg en svær ven. Jeg skal se dem hele tiden. Det er okay, du er nydelig også, og jeg vil bare at hele verden hænger ikke om film også. Det er godt. Måske holde op. Det er mig, ikke? Ja, det er jo... Der lader jeg som om jeg er en anden. Det er sådan noget... Hvad laver du derinde? Jeg hørte en flaske. Drikker du? Hvad lavede du derinde? Jeg hørte en flaske. Nej, det var ikke nok med en ekspeditor. Ikke igen. Jeg var ikke nok med ekspeditor. Jeg troede, at politiet havde taget alle kolberne. Alle bunsenbrænderne fra dig. Jeg ved, du sidder derinde og eksperimenterer. Du lugter af svovlgården. Ja, luk mere til mig. Jeg har også været over. Jeg lugter af forskelligt. Du lugter jo af svovl. Okay, Så fuck. Du har fået en pukkel, mens jeg har været væk. Du er ved at forvandle dig. jeg er ved at forvandle verden. Du står nu i Notre Dame-kirken i Paris. Lad os. Hvad hun hedder hende der killingen? Esmeralda! Esmeralda. Hun er nu Esmeralda. Jeg henter hende. Nej, jeg er efter. Voulez-vous voir mon noir Simondo? Oh merde, qu'est-ce que tu sais faire? Que l'amour est... Moment, je fais l'amour. Qu'est-ce que c'est? Toi, Simondo? Oui. Non, Esmeralda! Oh, the king of balls. Are you playing with your tits on it? No. I will not harm you. Okay. Wait. One second. Get me out of here. I love you. I will tell the ball. Det synes jeg ikke. Hvad med os?
Det er bare en time, jeg skal stille. Kan jeg lige? Det må også komme en ja. Ja. Bare fordi jeg hedder Oscar. Jeg kan lov til at sige tak. Tak til min familie. Og alle dem, der har støttet mig. Jeg vil godt have lov at sige tak til jer alle sammen. Fordi jeg har fået den her meget vigtige pris. Tak. Antiterror. Eumand. En eo, en leve. Det er meget svært at forstå. Det er sjovt. Det der... Det er Brian igen. På et hangarskib. Sofa.